Ja, hej med jer. En ny lille minidisk, og det drejer sig den her gang om en MZN505, som er, jeg har to i den her størrelse lige nu, altså jeg har den her fine blå, som er købt fra helt ny af, og til super pris, jeg tror jeg gav for den 500 kroner, det er jo et fund, og så har jeg fået den lille her til 250 kroner. Så halv pris. Selvfølgelig er der en smertegrænse for, hvor langt man går ned, og det er der ingen tvivl om. Så, men det passer mig fint. Hvis jeg skal have en større samling, så er jeg også nødt til at kigge lidt på, hvad jeg køber, hvad jeg betaler for det. Selvfølgelig skal det være i orden. Altså, den her, det skal ikke være defekt, når jeg køber. Det gider jeg ikke at have. Men den her, har jeg lige shined lidt op. Blandt andet så var der nogle store fede ridser i selve ruden her. Og nu er ruden faktisk ligesom ny igen. Og jeg tror det er, eller i hvert fald et godt tip til jer, hvis jeg har samme problem, og det er jo akryl det her. Jeg har købt ude ved Biltema sådan en kasse her med, man bruger det til at polere lygter med. Og der er en nummer herom, ikke? Og der ligger sådan en tube, og jeg bruger altså ikke ret meget af gangen. Jeg tager lige ud på et lille plastiklåg, ryster faktisk lige tuben en gang, og så er der sådan noget pasta, jeg smører på en klud, og så sidder jeg sådan og polerer i små bitte cirkler på akrylen, og pas på, at I ikke får for meget på, så det ryger ud over det hele. Og bagefter, når det så tør af, så kan man faktisk få nogle rigtig flotte displays igen. Den kan virkelig godt. Nu er det her jo sådan et metalhus, det er meget tydeligt at mærke, fordi det er sådan helt køligt, den blå her, og den her over, det er plastik. Så det føles altså på en anden måde, som man skal lige sætte på, når man sidder og polerer. Det er også fint at gøre tingene rene med. Så selve den her, den bruger et enkelt batteri. Jeg har sådan nogle opladelige Duracell. Det kan godt svare sig at købe dem, og så nøjes med sådan en. Jeg tror jeg har købt sådan to pakker, der er en 8 stykker eller sådan noget, jeg har. Så har jeg hele tiden et opladeligt, jeg lige kan smide på. Den her, den har sit eget, altså et opladeligt batteri, ja, men den lader på en station. De bruger vist begge to, hvor meget kan det være, der kommer ind her? Det er 3 volt, og det har den anden her nu egentlig også, så om det er samme, det gælder jeg næsten på, det er samme stik. Hvis man kigger hernede i bunden, så står der 3 volt, og vi har et minus udvendigt, tror jeg det er, og plus indvendigt, hvis det er, man kan se rigtigt. Så det er formodentlig ens. Det vil jeg gætte på i hvert fald. Og her. Så man kan jo sådan set godt bruge samme strømforsyning til. Men altså, jeg bliver nødt til at forstørre det op, for at kunne se det ordentligt. Men i hvert fald en lille fin maskine, som i første test har vist sig at køre ganske udmærket. Når jeg tester de her, så prøver jeg med lidt forskellige skiver. Og så plejer jeg gerne sådan lige at spole hurtigt igen også. Og det er også sjovt at se, hvor hurtigt de kan finde numrene. Jeg har jo mulighed for at sidde og bladre lidt i den her. Der er sådan en. Sådan der. Det ser okay ud, synes jeg. Altså, det gør det. Det ser rigtig fint ud. Egentlig er det ret fantastisk at tænke sig, hvor små de kan lave den, når man tænker på, hvor stor den første den egentlig var. Altså, det er jo helt vanvittigt. Men, yes, og der er faktisk en mere disk på vej også, for det ikke skal være løgn. Jeg har fundet en mere. Den er lavet vente på sig, men dem, jeg ellers har handlet med indtil nu, jeg siger tak for handlerne, og det har været rigtig fint at handle med jer. I er super pålidelig og holder det i lover, det er rigtig godt. Det er, ja, for mig er det egentlig det sjoveste, det er egentlig at samle på de her minidisk. Jeg synes, jeg får en masse ud af det, og jeg har et eller andet sted også en glæde ved at arbejde med minidisk kontra kassettebånd, hvor det her, det er bare, jeg synes, det passer mere til mig, jeg må indrømme.
kvaliteten på en minidisk er egentlig okay. Altså, jeg tror godt, man kan høre forskel på en rigtig kvalitets CD og så en minidisk også. De små her, det er jo, man kan vel holde op imod en kassettebånd, vil jeg næsten synes, ikke, men det er utroligt mange, der findes på markedet stadigvæk, altså selvom det er så mange år siden. Og det er sjovt at rode med det, det må jeg sige. Så yes, men jeg smutter igen, og tak fordi I kiggede med. Hej hej.